Jo, alle sammen, det har hun her, og i dag så vil jeg gerne lige vise det her spil her, som hedder Dragon Age Origins, som er et, hvad hedder det, et Origins-spil, som man kan downloade gratis og lovligt via Origin, som jeg synes, I burde gøre. Og det er ikke, jeg vil ikke lave en stor gameplay ud af det. Der var sådan en character creation, og der var en rigtig sådan stor historie i det, så, og det er jo gratis og lovligt at downloade det, så hvorfor ikke prøve det af? Så derfor så kommer der en link ned i beskrivelsen, hvis I vil tjekke den ud. Og det er ikke for evigt, at det her det sker, at du kan downloade Origins. Så jeg vil anbefale, at du prøver på at... Hvad hedder det? At du prøver på at sørge for, at du downloadede den, inden at den forsvandt. Men jeg vil bare lige hurtigt vise jer, hvordan det foregår det her. Og beklager lige laggen, så jeg vil heller ikke optage særlig meget. Jeg vil bare lige informere omkring det her. Så... Ja... Yeah. Så er det bare, at jeg vil holde min mund efter nogle minutter, og så kan I jo selv bestemme, om I vil downloade den eller ej. Så, yes. It looks like the Shem was telling the truth, but these ruins look more human than elven. Det ligner sådan en dungeon crawl-agtig ting. Wow, scanner. Okay. Der er vist noget der. Wow! Så gør vi sådan her. Okay. Men kan vi gøre noget fra den? Vi kan få noget fra den. Nice. Jamen, jeg mener, der var en chest her lige før. Der. Kan vi ikke lige tage den? Oh shit. Sorry for laggen. Unlocked. Scale gloves. Så hvis vi tager scale gloves på, så vil det være nice måske. Oh, det var ikke det. Kan jeg det? Skal vi se. Den giver mig plus en dexterity, faktisk. Så den er den lidt ringere. Yeah. Så det gider jeg ikke godt tage på. Det kan jeg sælge, måske. Så lad os se på kameraet her, om vi kan dreje rundt også her. Ja. Men det var i hvert fald noget, I kunne i hvert fald se, hvordan det fungerer. Ellers så kan jeg altid søge på YouTube efter nogle andre gameplays. Ellers så... Oh, nej, inden jeg gør det. Så vil jeg det der. Ellers så vil jeg sige tak for det, at I har set med, og jeg håber, at vi ser mine andre videoer, så vi ses det næste gang. Peace!